Lige siden jeg købte motorcykel for 3 år siden, har jeg ønsket mig at køre til Nordkap helt alene med god tid til fotografering, droneflyvning, ørneture og til at opleve Norge i mit helt eget tempo. I år blev turen til virkelighed, og her er lidt af det, jeg oplevede. Mine forventninger til de sidste kilometer gennem Finnmarken og videre op mod Nordkap var beherskede. Jeg havde ladet mig fortælle, at det var et fladt og kedeligt landskab, men det var langt fra sandt. Der skete hele tiden noget nyt, og jeg tog mig selv i at tænke, gad vide, hvad der venter mig bag det næste sving.
We did it! Congratulations. You too! Where are you from? Holland. Oh, you have a long way. And you? I'm only from Copenhagen. Oh. Well, that's not really true because we drove 200 kilometers in Holland and then with the boat to Christiansand. Okay. Yeah. So, And you're together, I'm alone. yeah, So I miss my wife now. yeah. I'm glad she is with me because Yeah. it's a lot of fun with the two of you. Hello. Thank you. Så er dag 11 så småt ved at være slut. I dag der er jeg kørt fra campingpladsen i Alta og så lidt over 200 km til Honningsvåg til min Airbnb-lejlighed. Og så købte jeg lidt ind og slappede lidt af, og så kørte jeg herud til Nordkap. Og der er gang i den herude. Masser af mennesker. Men jeg har været her i et stykke tid nu. Jeg mødte et hollandsk par, som jeg skulle tage nogle billeder af, og de tog nogle billeder af mig, og så satte vi os ind. Der er en lækker café, så sad vi og snakkede om foto. Hun var meget fotointeresseret. Og det endte med, at hun sagde til sin mand, at hun ville have det samme kamera som mig til sin fødselsdag snart. Så han var en lille smule træt af mig. Men det er jo, hvad der kan ske. Hun havde et gammelt Canon Spejlerflex, så hun ville gerne have noget nyt og moderne. Nyt. Nå, men der var ikke så mange mennesker, da jeg kom, så der kunne vi få taget billeder op ved Globussen, uden at der var nogle mennesker. Det kan man ikke mere. Nu er der mennesker overalt, som I kan se. Og ja, det er fantastisk at være her. Det har været alle de mange kilometer værd. Det føles ret stort på en eller anden måde. Nå, men lidt senere så tænker jeg, at der lige skal en drone i luften. Så må vi se, hvordan det går. Vejret er i hvert fald fuldstændig fantastisk, og jeg vil nærmest sige, at har vindstille. Det er lige før det er urealistisk, men det er koldt, men fantastisk flot.